Hej, mit navn er Ove Rønver. Jeg vil gerne lige vise, hvordan man laver en fugl. Jeg er selv blevet inspireret af den her, som er lavet af Christian Wedel. Så den lavede jeg sådan set en kopi af. Men så var det mit barnbarn på 5 år dengang, sagde til mig, jamen morfar, en fugl den skal da have vinger, og den skal da have hale. Og så tænkte jeg lidt over det. Så lavede jeg den her. Det er stort set den samme fugl. Jeg har bare lagt den ned og lavet vinger på og en hale. Så, og senere der er det blevet mere almindeligt at lave dem sådan her. Det er, jeg kalder dem for en humørfugl, fordi øjet det ser en lille smule skråt opad. Og det kan man så vende om, så den kigger en lille smule skråt nedad. Jeg har lavet dem i forskellige træsorter. Det jeg bedst kan lide at lave dem i, det er amerikansk valnød. Man kan så også lave dem i forskellige størrelser. Jeg har lavet en unge her. Den er i målstoksforhold nøjagtigt det halve af den der. Og så er der den store høj herovre, som er også meget sådan harmonisk i forhold til den der. Men igen, den kan både være ked af det, og den kan være glad. Men den kan jo også være søvnig. Sådan. Det her det er altså et meget, meget fint stykke amerikansk valnød. Faktisk så hedder det amerikansk valnød med krøl. Det giver sådan nogle flotte ord. Det vil vi lave en fugl af. Så skal vi have skåret et stykke af til kroppen og et stykke af til hovedet. Jamen, hovedet fylder faktisk lige så meget som kroppen, fordi der skal være plads både til hovedet, der skal også være til næbet. Ja. Så fik vi lige til 2 hoveder her. Sådan. Og så laver jeg lige et par mærker på, hvor jeg skal bruge. De her mærker skal vi blandt andet bruge som en lille guide til, hvor for eksempel øjnene skal være blandt andet. Der er et stykke afhorn her, der er fint hvidt. Så tager vi lige det til at lave øjne af. Sådan. Jeg har et stykke ahorn her, som skal bruges til at hvide i øjnene.
Men det er savet for groft ud, som bare med en kædesav, så vi er nødt til at lige rette det af på en rundsav, for at vi kan komme til at måle på det. Det larmer altså meget. Så kan vi begynde at måle af til, hvordan det hvide i øjnene skal være. Det er lige fat i saven. Sådan. Så er det til 2 stykker der. Så lægger vi resten af ahornet tilbage, så vi igen kan bruge det til det hvide i øjnene hos en fugl. Nu borer vi huller i den hvide ahornklods, så vi kan putte det sorte i øjnene hos fuglene ind. Så vi fik lavet nogle huller. Sådan. Det er et stykke mose, som jeg skal bruge til det sorte i øjnene på fuglene. Det skal vi så lige have drejet rundt til hullet her. Til hullet i klodsen. Et par tiendedele. Så ordner vi lige med selve. Det var det. Vi skal lave en fugl, og vi starter med at lave øjnene. Øjnene er lavet på den måde, at vi tager en hvid klods, der er lavet af ahorn. Det skal være det til hvide øjnene. Så drejer man sådan en sort tab af numose i, som passer nøjagtigt i her, og den limer man så fast. Så saver man den her klods halvt over. Så er det sort og det hvide tilbage, og så inden man drejer den, så saver man lige det overflødige træ væk. Så sætter man den her op og drejer den rundt. Den ser så sådan her ud. Så er selve øjet færdigt. Så har vi hovedet til fuglen her, hvor man så sætter øjet i der, sådan, og saver det af til det passer. Og så drejer man så hele hovedet og næbbet. Og det her, det er til kroppen af fuglen. Kun kan filme i 1 minut max. Det var ikke. Du fryser ikke vel, klar? Nej. Jeg har også min cardigan. Så bliver det dem sammen. Så skal det lige presses. Det var godt, du kom her. Så skal vi gå derhen. Gå derhen, klar. Så skal det stå og tørre. Så
Så gentager vi processen til det andet øje og lader det stå i pres og tørre natten over. Sådan. Så lige stå der et stykke tid. Her der sætter vi så øjnene i hovedet til fuglen. Så du godt kunne tage på lige. Lige her. Lige der. Og så lige på den her. Og så skal vi lige have vendt. Det er sådan, den kigger den rigtige vej. Sådan. Og så skal den lige presses ind her. Så kan du se ind her, at det bliver presset ind. Sådan. Så er der sat rør i der. Skal jeg lige gå klar til det næste øje. Så skal vi lige passe på, at den kigger til den anden side. Kigger den vej her, så skulle den også gerne kigge den vej. På den side her. Sådan. Lige indtil den bøjer. Og så er der porer i træet, så limen bliver presset ud gennem træet. Så kigger den skråt ned af det, og skråt ned af det. Så er den færdig. Så har vi klart gjort kroppen og hovedet til fuglen. Nu skal den bare slibes til den rette form. Det er altid en god idé at gøre drejejernet helt skarpt med slibestenen, som man bruger her. Så kan man være helt sikker på, at det man laver, det bliver helt, som man gerne vil have det. Det her klodsen med øjet, det er sat i. Så skal vi lige have det drejet. Så er vi klar her. Så kan vi godt lige holde en pause. Så starter vi på at lave hovedet. Sådan, så er det fint rundt.
Så ser det ud. Så skal vi lige lade det pudses. Så pudser jeg lige uden den kører rundt herude. Fordi når det kører rundt, så er den nøjagtige midterpunktet, som jeg gerne vil have slæve nu. Det kører jo stort set ikke rundt. Sådan en svart her. Jeg prøver at komme her og kigge til det. Så bliver den pænt blank, når vi skænder den over. Ja, så bliver den blank. Nu kommer jeg lige lidt bivoks på. Det er bivoks med lidt slibemel i. Det er for at gøre den rigtig blank. Nu tager vi lige en klæde, så jeg står. Sådan. Ja, det gjorde godt nok meget. Ja. Så får vi lige lidt polish. Så er den fin blank. Ja, det kan man vel godt sige. Ja. Fuldhoved, det er lidt specielt at lave. Når man har drejet selve hovedet, så er der så, og poleret det, så er der så næbbet tilbage. Der skal man så være meget forsigtig, for det hænger kun lige et tyndt stykke. Nu har jeg aflastet selve hovedet med en gummiskive, sådan at næbbet ikke skal bære noget. Men man skal være meget forsigtig med at lave selve næbbet, for tager man en lille smule for hårdt fast, så knækker det. Så, ja, så det lige bliver helt spids. Nu skal vi lige. Så har vi et stykke træ, vi skal lave kroppen med til fuglen. Det er det samme stykke træ, som vi har lavet hovedet i. Sådan er farven og mønstret bliver nøjagtigt det samme. Så nu går jeg i gang med at dreje kroppen.
Sådan. Lige sådan nogle målpunkter. Det der, det er maven. Det der, det er det tykkeste sted på fuglen. Det der, det er det mindste sted ved halen. Og det er slutningen af halen. Mm-hmm. Der lige pudses med sammenhæng. Kommer lige lidt splank på her, så skal du lige tæt på igen for at se. Så skal vi bare have skåret halen væk fra det resterende træ. Så er det halen. Det her slæven af halen på fuglen, hvor jeg en båndsliber her. Jo, skal lige huske at jeg har lige lavet en fod på den også. Ja. Så bruger vi en lille plads til hovedet. Og så bevæger vi lige hen. Nu skal vi lave den sidste lille detalje. Det er et brandmærke. Det bestemmer vi selvfølgelig selv, hvis I har et brandmærke, om I vil lave det. Men til et brandmærke, hvor det står OR, som i Ove Rønber. Dette er det endelige produkt. Her der viser jeg lige nogle forskellige billeder af fuglen, vi har lavet. Man kan lave træfuglen i mange forskellige former og størrelser, men hvis du gerne vil lave næsten præcis den fugl, jeg har lavet i dag,
af alle ressourcerne, målingerne, træsorterne skrevet ned i beskrivelsen med mere. Jeg håber, at I har fået noget ud af at se, hvordan den blev produceret. Så jeg siger bare held og lykke med at eventuelt kopiere den. Så tak for i dag. Mit navn er Ove Rønver.